Arbejder du med manuelle løft og håndtering inden for lager, logistik eller produktion, så findes der en lang række løsninger, som kan gøre din hverdag lettere. Hos GMV er vi specialister i at levere løftegrej, som er tilpasset den enkelte kunde. Uanset hvilket emne du skal løfte og håndtere, så kan vi designe en løsning, som passer præcis til dit behov. Afhængigt af de bygningsmæssige forhold, kan løsningen monteres enten nedhængt i skinner fra loft, eller i en søjlesvingkran monteret i gulvet. Er der behov for at benytte løfteudstyret på forskellige placeringer, kan en flytbar søjlesvingkran på kontravægt eventuelt være løsning. Vi starter altid med at afdække problemstillingerne omkring dine løfte- og håndteringsopgaver. Det gør os bedst med et besøg af en af vores konsulenter, og det er ganske gratis og helt uforpligtende. Når vi sammen har fastlagt kravspecifikationen, modtager du oftest op til flere forskellige løsningsforslag. Samtidig udarbejder vi, afhængig af opgavens kompleksitet, budget eller konkret tilbud. Og når vi er enige om projektets omfang og betingelser, overdrages projektet til en af vores dygtige ingeniører, der sikrer, at opgaven løses i henhold til kravspecifikationen og ofte med udgangspunkt i tidligere projekter. Efter fremstilling kommer en af vores mange kompetente montører og installerer det hos jer. Vores mål er at lave den bedste løsning med levering til aftalt tid, med den bedste ergonomi og til den bedste pris. Sådan får vi de mest tilfredse brugere af vores løfteudstyr. GMV, den sikre vej til et bedre arbejdsmiljø.